I går til sommervinsmagning, der lavede vi sådan nogle små petiscos, som er sådan nogle små bitte retter, sådan lidt tapasretter. Blandt andet så lavede vi den her med klipfisk, som er sådan et nyt koncept. Og ja, det her det er den rest, der lige var tilbage i går, som jeg bare lige vil demonstrere. Det er grillet klipfisk med hvidløg og olivenolie, som allerede er i den her pakke her. Der har jeg lige rørt det lidt op med lidt mere olivenolie, nogle rødløg. Jeg ville egentlig have brugt skalotløg, men dem havde jeg ikke lige. Og en lille smule hvidløg, lidt citron, og så bare røre det sammen. Og så puttede jeg sådan lidt glaze på i går. Bare lige for lige at give sådan lidt sødme og syre. Og så lige pynte det med lidt spirer, måske det er sådan nogle hvidløgsspirer, ikke? Og så er det sådan klar til at hapse. Man kan også putte det på noget brød. Vi har flere varianter af klipfisk. Den her, det er jo den grillet med altså i olivenolie og hvidløg. Vi har også en, hvor det er kogt fisk, og det er simpelthen klar til at bruge. Det er også med hvidløg og olivenolie. En, hvor der er sådan en sovs, og så har vi de her torskekinder, som er sådan meget møre. Men sådan en lille haps her, så til en forret, eller bare til et lille glas vin, så er den sådan helt klar. Vil du have den?